Kan du lige sætte dem i? Kan du sætte dem i? Jeg kan ikke klare det. Undskyld. Fik du tommeltotten i klemme? Sådan. Hov, det var alt for højt. Så, pas. Så prøv igen. Det var tæt på. Det var det ikke. Du skal også lige hente den anden derovre. Sådan. En gang til. Pas på tomtotten. Pas på tomtotten. Du ramte. Så vi skal også lige skyde den anden. Skal vi ikke skyde den anden? Den kom ikke så langt.